Kunst er ikke sort-hvid. Kunst er ikke farveblind. Kunst er ikke enten eller. Kunst er ikke både og enten eller. Kunst er ikke to mænd, der danser nøgne hen over en scene og siger pling. Kunst er ikke røv og nøgler. Kunst er ikke hende den flotte. Kunst er ikke fejlagtigt. Kunst er ikke Birkes mellem tænderne. Kunst er ikke altid accepteret. Kunst er ikke kun alvor. Kunst er ikke på overførsel. Kunst er ikke valuta. Kunst er ikke en kop kaffe uden blomst på lattetoppen. Kunst er ikke til at prissætte.